Jamen, det har været en stor omvæltning. Der har jo været enormt stor forskel på de to hold, altså U18 og U10. Så det har været en enormt stor udfordring, sådan både teknisk, men også sådan pædagogisk. Og det har egentlig været en god udfordring på mange måder, men også en svær en. Vi starter egentlig med lige at lave en lille leg til opvarmning. Og I sidder helt rigtigt, fordi vi starter med at sejle i kajak. Ikke arme i her, ikke arme i. Uden arme. Jeg synes, det har været helt centralt, at der skal leges enormt meget på U10-niveau. De skal lege tingene ind, og det her med at bruge fantasien i træningen, altså mange af de øvelser, man bruger til U18, dem kan man sagtens bruge. Hvis man laver dem lidt om, og så sætter noget fantasimæssigt på, så kan man lege rigtig mange af tingene ind. Nikolajs marker skal nu vende pandekagen her, og pandekagen skal prøve at forhindre sig. Lege politi og gangster. Yeah! Politiets opgave det er at komme ind til gangsteren. Men gangsteren han har sine to bodyguards foran sig. Vi skal stå ved siden af hinanden og holde sammen, så kan I beskytte gangsteren. Yeah! Yes, kom bare, Frederik. Ja, godt. Næste.